I sidste video så vi lidt på, hvordan vi sådan set kunne lave en gennemmålingstest, og når rent faktisk gik strøm gennem det her. I den her test her vil vi kigge lidt videre på fundbrættet, og vi vil også kigge lidt mere på, hvordan vi sådan set kan bruge vores multimeter til noget andet. Det vi simpelthen vil teste på, det er, at vi sådan set godt vil måle af, om de spændinger, vi så at sige har, den er korrekt. Jeg har her 2 modstande, som er sat til. De sidder i serie på den måde, at jeg har herover, der har jeg sådan set mit plus, som I kan se hernede. Så plussen, den kører op her, så kører den her ind, nu kan det godt være lidt svært at se. Men hvis I kan se, den sidder sådan set i samme række som den anden. Så kører den op igennem her, og så kører den over på minus. Så de her 2 modstande, de sidder faktisk i serie med hinanden. De går fra den derover, og så kører den over her, og så sidder de ligesom i serie. De 2 modstande, jeg har, de er lige store. Og det vil sige, hvis jeg har tilslutter nu, så jeg har 9 volt over her, så skulle jeg sådan set gerne kunne måle. Der skulle være et spændingsvalg, der er lige stor over de her 2. Så hvis jeg heroppe, der skulle jeg have 9 volt, hvis jeg måler på den her. Hernede skulle jeg jo sådan set gerne have 0 volt. Og i og med de her 2 lige store, så skulle jeg sådan set gerne have 4,5 volt cirka her på det sted her. Så det kan vi jo prøve at teste efter. Og det er en af de ting, I kan gøre, hvis jeres ting ikke virker. Det er simpelthen gennemmål, om det rent faktisk virker, det I har. Nu vil vi prøve at tage herover. Jeg har selvfølgelig altid den sorte i den sorte. Så kan jeg sætte den sorte her. I og der står kommen her. Det er det, vi kalder for ground også, som er 0 volt. Så jeg tager og sætter den her i 0 volt, det er også det, vi siger minus. Så nu sætter jeg den her sorte til min minus her. Den er nu forbundet dertil. Så nu tager jeg en anledning her. Så skal vi have tændt for multimeteret, hvis I husker. Det jeg skulle have målt, det var sådan set den spænding der, og det er en jævn spænding, jeg har. Så jeg skal have den i herover i den længste over, hvor vi netop havde volt stående. Så nu prøver jeg simpelthen at måle efter, om det passer. Hvis jeg sætter den i her, så skulle jeg gerne have 0 volt. Og det passer også meget godt. I kan se, der står milli der, og der står 0 volt, så det passer meget fint. Nu prøver jeg at sætte den op igen, så sætter jeg den i herover. Så skulle jeg gerne have de her 9 volt. Det var batteriet fra før af, det var en lille smule under de her 9 volt, så det ser meget godt ud. 2 modstande var lige store, som jeg sagde. Så hvis jeg sætter den i her nu, så skulle jeg gerne kunne måle halvdelen af de her 9 volt. Eller 8,8, som jeg havde før. Så det passer også meget godt. Jeg har nu halvdelen her. Så det er den her måde, vi sådan set kan finde vores fejl i vores kredsløb på. Enten så kan vi lave en gennemmåling, som I kunne se før, hvis man går ind og ser, er der 0 volt over det skal være. Eller så går vi ind simpelthen og måler på forskellige steder den spænding, der så at sige er, for at simpelthen se, passer det med det, vores kredsløb egentlig burde give. Og det er de 2 måder, vi sådan set kan fejlfinde på. Mål for gennemløb, og så kan I teste for den spænding, der så at sige er. I kan også nogle gange gå ind og måle den strøm, der så at sige er, men jeg vil tro, de fleste steders tilfælde, så vil I kunne finde fejlen ved at bruge en af de her 2 metoder, og ved at gennemteste løbet på den måde. Så det var det.